Hej, altså jeg vil gerne se, at I vil se på mig spille, for jeg vil rigtig gerne prøve at spille lidt Tænke Online igen. Det er rigtig lang tid siden jeg spillede det. Det er ikke rigtig, jeg har haft tid, så jeg vil gerne prøve igen, og jeg håber, I synes, det bliver godt. Jeg kan heller ikke huske helt, hvorfor det lægger så meget lige nu. Der var en eller anden grund. Så. Det er rigtig lang tid siden jeg spillede det. Hvad det hedder. Ja, så jeg skulle lige prøve det igen. Hold kæft om han er irriterende. Gå væk. Du har noget skjold. Han må også lige tabe det ham med første spiller. Og så har han selvfølgelig en Wolf-flame. Nej, den må have råd, tror jeg. Så forlæggede jeg lige ham. Så fik vi lidt nervøst. Det var rigtig fint. Så rammer han mig pissen ud. Jeg vil gerne, det jeg sparer op til sådan lidt, det er et kit. Det vil jeg rigtig gerne prøve at købe. Derop. Kæft, det er langt siden jeg spiller. Skal vi lige prøve igen så her. Hvad kit det koster. Jeg er ikke lige verdens hurtigste her. Kom nu. Tag lidt tid. Jeg skal ikke ind i købet, når jeg bare lige gerne se, hvad kits i den forstand koster. Eller hvorfor lidt jeg skal spare sammen til. Så det kunne faktisk være rigtig fedt at få. Også. Og der er nogle fede kitserne, der ikke er sådan rigtig dyre. Men jeg prøver lige den fart efter ham der. We win. I have so fucking I have I gonna like it. Jeg vil rigtig meget gerne håbe, at I subscriber eller abonnenter. Jeg vil rigtig gerne have abonnenter hertil. Og jeg håber virkelig, at I kan lide videoen. Så jeg stopper sådan, når den her kamp er færdig. Og det handler sådan i det her, det jeg spiller lige nu, der handler det kun om at få de andres flag på plads. Det er man I har, det er mit flag til, og jeg har så deres. Der, det får den tilbage. Nu fik jeg det på plads, for at jeg fik et lille XP. Det gør jeg så op. Det hele synes jeg bare speeder op lige nu.
Der er også sådan en farve, man sådan starter med. Han kan lige nyt ud ham der. Det er jo flot. At han er allerede ready. Got it. Okay, I'm gonna like shot. Mis stående fager. Nu kan jeg tvivle, han sigter på mig. Men dude. Au. Nå, så jeg vil gerne sige tak fordi I så med, og have det godt.